Dagen er nu kommet, hvor jeg har fået omvalgt for strandet på grund af Gerso eller Spinny. Ikke også? Ja. Han talte med mig, for så fik jeg omvalgt, så vi laver simpelthen en serie herfra. Så velkommen til den her video. Ja, vi har fuld IV allerede heroppe, vi har jeg spillet lidt handel sammen med dem. Og vi har også jeg flot med, som hedder Kust på et andet tidspunkt. Yep, ja. Yeah. Og ja, yeah. Jeg tænker bare lige, vi går ned i vores celle. Ja, og vi så den frem. Jeps. Det er, vi har fået anskaffet en ret god celle. Ja, det var lige pludselig unrendet. Ja, jeg tager lige de her moral op til toppen. Og vi har også Fortune 3 på vores pickaxes. Vi kommer også nok til at recorde ned i Kara og Bertha. Der har vi også accounts. Yes, jeg tror ikke Kara så meget, men Bertha der kommer nok ned fra. Bertha, ja. Men hvis vi lige kigger hen i, vi har lavet, har nogle drejte kister her. Der har jeg nogle kister, vi skal spille. Og så har vi skaffet en masse moraler. Som han skal sælge. Og så har han også noget kaktus. Ja. Det tager vi så. Skal vi lige starte med at gå ind i shoppen? Ja, flot. Ja, lad os først gå i shoppen. Du kan, ja. Kan du lige vise sælge den frem først? Jo. Vi har autosmelter her. Der er selvfølgelig vigtige kaktus, der skal brændes i. Der har vi en masse kul. Der har vi noget brændt. Brændte kaktus, der skal være. Og så har vi noget random kist. Der var der ikke noget skill på, det er fordi der er ikke rigtig nogen ting i. Så har vi det kammerdeus. Så har vi tre. Bare tools. Så har vi nogle pot. Der har vi ikke nogen gaps endnu. Og hvad betyder vælles? Vælles? Ja, det var fordi vi havde regnet med, at de der mine genstande, de skulle derinde. Det er alt for meget, hvis jeg synes. Nå, ja. Ja, okay. Så har vi nogle visvær. En elf, vi snakkede med i går. Og så har vi også mine ting, kul og noget IV. Og så ja, så har vi bare XP her. Og unenchanted ting her. Men lad os, skal vi ikke bare smide hen i shoppen? Jo, det er Oj, vi har også to farmerhytter. Fordi ja, den... vi går efter det højeste rank. Ja, det... ja. Så det er hjemmevendt rank, der har sgu have været ude for noget tid siden. Altså, jeg fik i hvert fald videre af... Jeg tror det den gang jeg var startet i hvert fald for 10 måneder, rigtig lang tid siden i hvert fald. Jeg kan ikke 8-9 måneder siden eller sådan noget. Faktisk. Ja, der fik jeg at vide, at der hele tiden var en uge til hjemmet åbnet. Men det, der skete ikke rigtig noget der. Jeg tænker, at jeg starter med Lapis. Yes, og der er også kommet shops skilte på custom. Hvor er det med Armin? Hvad er det? Husk at tage siden. Husk at tage siden med Dominator Shop. Nå, ja. Er vi på? Okay, godt. Selvfølgelig er vi det. Alt andet ville være dumt. Men ja, jeg var simpelthen, da jeg fik omvandt, var jeg i Kara. Hvor Spinny og Kost var i gang. Jeg skaffede så Biduro, og så kommer han med 8 millioner. Ja, jeg havde 8 millioner, da jeg lukkede, fordi, eller da jeg blev bandet. Da jeg havde vundet 2 jackpots for en dag. Men det dejlige er, at vi kommer til at filme bare til, hvor der kommer PvP. Og yes. Her der er det bare sådan lidt mere chill, hvor vi okay, så viser det, hvad der sker. Det her selvskilt på emeralder, det er fucked, fordi at der kan du sælge... Man tjener sgu da mere på at sætte en af gangen. Ja, fordi jeg prøver det gør jeg ikke. Du sælger her, og det er fordi, der... kigge på guld. Der står det samme pris for 64. Okay, det giver ingen mening. Det burde være for sejt. Ja. Det er fordi de... fordi det er svært med det. Vi tjener i hvert fald lige omkring 300.000 på alle de der ting. Og så har jeg også lige 2 gange 3 keys, vi lige skal have spillet i hvert fald. Så lad os gå ned og filme. Jeg tror også godt, jeg kan tage mit kit casino. Og hvis jeg ikke får også skrevet kit, så kan jeg se, at jeg har alle kits ud over det der kit mix. Det kan være, at vi får det, fordi vi har snakket med mig fra nogle YouTuber, og vi skal bare lige optage nogle videoer. Jeg tror, var det en enkelt video, han sagde, vi skal optage? Ja, eller et par så videoer, kunne vi, så... kan vi så kunne så alle sammen få det, eller hvad? Okay, jeg kan tage med kit om 2 minutter. Når jeg spiller kisten, så kan vi gå og sælge kaktus og så... Ja, jeg kan tage kit om 2 minutter, så i slutningen af videoen kan vi også lige tage 2 hver key. Ja. Ikke også? Og I kan se, der tjener man ret godt på dem. 24.000 bare for guld. Og det, er på den dårligste key. Og det kan også godt være, at han kommer på... Bertha der på smøk forklarer adventskalenderne. Det kan også godt være, at vi klarer adventskalenderne på main. Ja. Det, jeg har ikke klaret en eneste endnu. Nå okay, så kan jeg bare hoppe på smøk for hjælp. Ja. Okay. Og jeg var 2 for jackpot. Åh, nice.
Og jeg fik faktisk også jackpot på min smurf her, for, var det 2 dage siden, Spenny? Ja, oppe i, eller i Bertha, var det. Ja. 50.000. Jeg tog bare lige mit kit for sjov, og så, ja, så fik jeg en jackpot. Men det står åbenbart ikke i chatten mere, når man får jackpot. Nej, det er lidt ærgerligt. Ja. Okay. Jeg tror, jeg kommer op på 700k. Nej, 800k, hvis jeg får guld igen. Nej, okay, det er, jeg fik guld. Jeg kommer op på 740k. Men nice. Nu skal vi i hvert fald have solgt en noget kaktus. Ja. Vi har, Spenny, du har næsten 2 mil. Jeg har en halvanden. Ja. Jeg har næsten 150.000. Ja, og så jeg sælger 2 rækker, Kost sælger 1 række. Jeg ved godt, at jeg er flot, men vi kalder ham Kosten i fremtiden. Ja. Så ja, det gjorde jeg i hvert fald, så det bliver jeg ved med. Og kaktuset ligger her. Så der er lige en, der kan tage den her stik der. Skal jeg tage den? Ja, du tager den. Okay, godt. Og BM, det fandt jeg faktisk i går, jeg ved. Det bliver jo ikke blevet rykket nu. Men de, hvis I, Maffan har jo også, jeg ved ikke, I ved så godt, han har en YouTube-kanal, og han laver om på Duo, eller alle ringsen, sådan her. Altså, han har tænkt, han har kun lavet at tage om Roberta og Sara og Duo, og der bliver ikke lavet flere ringer om, så vidt jeg ved. Og det er med han nu. Vi kan godt lige vise. Han er det ikke her? Nej, det er her, han er her bag dig. Det er hernede. Nå, okay, så Vi kan godt vise på PP'en, for jeg er ny i Duo, fordi efter, som at alle, I kan huske, at den var nede i teltet. Det er den ikke mere, fordi du har blevet lavet om. Det er blevet, det er blevet lavet virkelig meget om. Det ser meget fedt ud. Ja, de har gjort meget mere ud af deres byggeri. Ja. Så det, men det, men der skal i hvert fald lige terraformes lidt ned i vindet, så vil det se meget fedt ud, tror jeg. Ja. Men jeg kan i hvert fald stadig godt huske, at jeg var lige nede i går. Ja. Okay, der er ikke kommet custom shop skilte for endnu. Okay, 75.000 per stack. Ja, jeg har 666.000. Okay. Nej, 800. Okay, jeg har 2,16. Det var ham, jeg nakkede i går. I fulde IV. Nå, skal vi smutte op og vise på P-minen? Ja, lad os gøre det. I må gerne skrive, hvad vi også kan lave her på stranden. Ja. Og duo, hvis vi har noget, vi skal lave. Hvis vi ved vi godt, har, vi kan lave Bertha. Der er bare PP. Ja. Der kommer der til at være meget PP i hvert fald. Godt nok fæsen, ikke har den rigtige eller forkerte hej. Ja. Det, jeg tror, den anden er hurtigere. Nej. Ej, der var, jeg bliver ganske at kigge ud døren, mand. Ja, det er faktisk en fejl, der er han. Ja, hvis der ikke har dem på, så lige vi kigget. Ja. Yes, vi kan lige tage... Jeg kan min, der blev... Hvad laver han? Hvem? Vi tager i hvert fald bare lige toppen her, så vi lige får emeralderne og noget XP. Vi var level, jeg tror var level 50 for i dag, hvor jeg så lige fik enchantet en fortune til et kost. Jeg kan faktisk lige tage mit skildpadde. Ja. Men ja, der kommer nok også noget med fra Bertha, som noget pvp efter Spinny, han adder mig til hans chest room, der er sådan... Er det er et af de bedste, der er noget, ikke Spinny? Ja, så der kommer i hvert fald noget ned fra Bertha. Men jeg tror godt, jeg kan tage mit kit nu, og så tænker jeg, at jeg lige runder af med 6 keys. Eller skal vi lige vise PP-minen først? Ja, det tænkte jeg, fordi vi får jer der nye. Ja, hvad for en vej skal vi tage? Skal vi vise begge vej, eller bare en vej? Altså, vi kan bare vise den normale vej, som vi... Er der 2 vej? Ja, det er nok den rigtige vej, vi tager. Det er den rigtige, Spinny, ikke? Ja, ellers er der også lige det viser vi, når vi går ud. Men ellers er der et hul ind i den sidste donator-cellegang. Nej, det er normalt. Ja, normalt cellegang. Man kan så gå ned i den siden af kisten, og så kommer man ned igennem det der hul. Og så kommer man ud, eller man kan også tage den her vej ind, men det gjorde vi indtil, tror jeg fandt ud af det i går, var det ikke det, Svend? Jo. Vi fandt ud af det i går, at man kunne komme ind. Ja, der så jeg lige, jeg kunne lige se en spotting kiste, og så fandt jeg ud af, at der var... Trods to afmærket sættet og sådan noget. Så ja, hvad står der jo? Der står lukket PGA i vandskade. Men jeg burde nok godt kunne tage mit kit nu, da der er nok gået 2,5 minutter. Siden jeg tog det før. Ja, du kan vel tage det, så jeg vil lige runde af.
Ja, vi kan også lige vise de to farmer. Den er der. Nok lidt kort, den her. Ja, så kan vi lige vise, hvordan man skal lave en... eller hvis man er i tvivl. Ja. Ja, vi har bare... Det er bare lige sige, man spiller keys, at når det er, I skal lave en farm, så skal I bruge to kister. Og 40 hoppers, og 16 kaktus, og 16 sand. Og så nogle, okay, og så nogle blocks, ja. Eller et eller andet. Ja, altså hvis det er, altså døren der er der, men det er sådan, det skal I bruge for at lave farmen. Nå ja, og nogle fins. Ja, der skal man få om, jeg tror 4 eller noget, hvis jeg skal sige det. Nej, ja, altså, hvis man, man skal bare sætte det midt. Tag 8, hvis det er. Ja, og så eventuelt kan man sætte vand. Det, er, det kan gøre det mere optimalt. Please for idea. Og 120.000. Nice. Så har vi de sidste to keys. Men ja, jeg håber i hvert fald, at vi tjekker det mod strandserien, da jeg håber, at jeg har spillet meget en gang. Og så håber jeg, at I i hvert fald kan tage godt imod den, så jeg selvfølgelig får motivationen til at lave serien. Så ja, skal vi lige vise de to farmhytter, vi har? Ja. Lad os lige få gjort det. Ja, vi kan også lige se her. Vi har også, jeg ved ikke om vi lige skider, jeg har P4, Unreal 3, Rift 3, Deathstar 3 og Fatphone 4. Og så har vi nogle Nubbixer, Champions League, Unreal 3, Fire 2 og Punish. Hvad er det her, for en knægt? Den her, det er min, så vi ser, så bare lige sådan optimalt. Okay, ja, der kan I se, der er bare lidt her i hvert fald. Og så, at, så lander der også noget her i midten, som vi så kan tage på et andet tidspunkt. Ja, og når så... det er noget, der er sådan lidt ærgerligt, det er, at man skal sådan... For at nå her, det er sådan lidt, lidt svært, men altså... Ja, så kan man også bare stille sig her, faktisk. Så kan man tage begge sider, jo. Men ja, vi kan også lige vise kost, det er faktisk... Der er lidt andet, den er lidt anderledes end kost, i hvert fald. Godt, du fik lige 18 dage. Ja, der kan jeg se, der er nogle stærre sabotører med os, som... Det var bare lige dem, jeg satte for at kunne sætte en og finde skate under, men I skal bruge cirka 5, 6, 7, 8, cirka 10, bare tage 10, det vil være nemt. Ja, ja, det er nok den mest optimale farm, man kan få lavet i hvert fald. Ja, og så en autosmelter, det kan I bare se på YouTube, hvis det er, ellers var sådan nemt nok, sådan, ja, hurtigt at farme. Ja. Men skal vi bare slå af? Ja, jeg vil i hvert fald mange gange tak for at I så med den her video. Husk at smide et like, subscribe gerne, og så skriv, hvis I gerne vil have serien tilbage, som selvfølgelig kommer til at være med de to knægte. Så ja, jeg håber, at I har nyt videoen, så ses vi bare i næste video. Og glæder jer til alle sammen. Hej, hej.